Et kig fra Struer Landevej afslører, at Maabjerg Bioenergi stadig har vokseværk. Og det glæder Knud Skovsbo. Han er direktør for Struer Forsyning, der ejer knap 30% af Maabjerg Bioenergi. Jeg synes, det er et fantastisk byggeri med uventede højder og flotte profiler. Og jeg tror, det bliver et rigtig flot bygværk set ud fra Holstebrovej. Knud Skovsbo har tidligere været usikker på, om forsyningsselskaberne bag biogasanlægget kunne løfte så stort et projekt. I dag er han anderledes venligt stemt. Vi kommer på verdenskortet eller Danmarkskortet. Vi er nogen, der tror, vi også kommer på verdenskortet, men det er Danmarkskortet først og fremmest, fordi det er enestående, at vi har så stort et anlæg undervejs her. Er du stolt over at være en del af det? Jamen det er jeg. Jeg må sige, jeg har startet med at være forbeholden, kan man sige, i de første år, fordi at jeg ikke helt kunne se, at vi kunne håndtere den risiko, men det kan jeg i dag. Forsyningsdirektøren mærker, at fjernvarmekunderne i Struer har taget de kommende biogasanlæg til sig. I begyndelsen så de det som et Holstebro-projekt. Nu ser de det også som deres eget, og det har de god grund til. Altså, vi har jo lavet den aftale indbyrdes, at alt det output, der er for sådan et anlæg som det her, det skal vi have til 90% af den værdi, som det har. Så der er en økonomisk fordelagtig aftale. Det bliver simpelthen billigere for borgerne i Struer. Det gør det. Når Maabjerg Bioenergianlægget står klar, kan det ikke levere al den varme, som Struer behøver, men der venter alligevel en gedin besparelse. Over 20 år der er der samlet overskud på omkring 120 millioner kroner til fordeling imellem samtlige fjernvarmeforbrugere i Holstebro og Struer. Så det er trods alt nogle penge. Men inden der er billigere varme på vej til Struer, er der lige et anlæg, der skal bygges. Jeg glæder mig selvfølgelig til at se, at det fungerer. Det er det, der er det primære her. Det er det spændende i det byggeri, det er, og at det virker efter hensigten. Er du sikker på, at det kommer til det? Ja, det er jeg overbevist om. Jeg er overbevist om, at vi har styr på forløbet, og vi har styr på funktionaliteten i det anlæg der.